For at eleverne kan se det indhold, der kommer i holdets notesbog, så skal de gå ind på Office 365 holdsejtet og klikke på notesbog. Så åbner den her online udgave af OneNote-programmet, og vi kan allerede se noget af det indhold, som jeg har tastet ind. Som udgangspunkt har eleverne også mulighed for at bidrage, altså skrive og ændre i det her indhold. Så det skal man lige bede dem om at lade være med, indtil de får besked på at gøre det. Ofte vil den her notesbog åbne sig for eleven, sådan at det ser ud som om, der ikke rigtig er noget indhold i. Og det handler om, at der er et lille ikon, et mærke herovre i venstre side med tre streger på, som man skal klikke på, før man får adgang til de forskellige sider i notesbogen. Du kan også vælge at prøve, at eleverne skal trykke på Open i OneNote, men det kræver altså, at eleverne har det fulde OneNote-program installeret, så det kan godt give nogle komplikationer. Men enkelte elever vil sikkert kunne få det til at fungere, og så kunne få indholdet af notesbogen her ud i den fulde udgave af programmet. Det er igen værd at understrege, at indholdet i sådan en notesbog, det synkroniseres med en server i skyen, så hvis du sidder og laver nogle ændringer her på din computer, eller vi tegner noget op på tavlen, så bliver ændringerne gemt i skyen og sendt ud til de forskellige brugere enheder, der også har adgang til den her notesbog, altså alle eleverne på holdet.